Jeg har aldrig spillet Star Stable før, så jeg synes, at en gang skal jo være den første, og jeg håber, at jeg har lyst til at se med, at jeg skal prøve at spille Star Stable af. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at foregå, og jeg har ikke helt styr på, hvordan man spiller det, så jeg tænker, at det kunne være lidt sjovt at filme, at jeg spiller Star Stable for første gang, fordi at jeg ved, at der er nogle af jer, som følger med, som elsker at spille Star Stable. Så det kan jo være, at I kan skrive noget i kommentaren efterfølgende og se, om jeg har gjort det godt, eller om der er nok højst sandsynligt plads til forbedringer. Lad os prøve at se, hvordan det kommer til at gå, og se, om jeg overhovedet kan finde ud af det. Så skal vi have oprettet en hest, og jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at se, om vi kunne prøve at genskabe atom, og se, hvordan det kunne blive. Jeg tænker ikke, at man kan hedde Anne-Katrine, men se, det er jo allerede et svært spørgsmål, det her. Nu hedder vi Kelly. Okay, nu er det hestens navn. Tag Autumn. Tilmel. Åh oh, nej. Ej. Kommer jeg til at gå videre uden at ændre på karaktererne? Okay. Nu er den i gang med at downloade. Og så må vi se om min karakter, om det var dem, der var der. Det er lidt nede, at jeg ikke fik lavet hesten. Jeg har endelig fundet ud af, hvordan det her det virker. Så jeg synes, at vi skal komme i gang med at spille Star Stable. Jeg hedder Maja, jeg er leder og hovedinstruktør. I dag har vi to elever, der begynder samtidig. Jeg vil gerne introducere jer for hinanden. Spændende. Kelly er ny i Jorvik. Lisa flyttede hertil for et stykke tid siden, men hun har været ude at rejse for nyligt. Det er en fin hest med blå hår. Hej Kelly, det er en fornøjelse at møde dig. Denne dejlige fyr er min hest, Starshine. Jeg havde en skræmmende oplevelse, da jeg var yngre, men nu hvor jeg har Starshine, vil jeg gerne få min selvtillid tilbage, og derfor får jeg lidt undervisning her igen. Den her hest skal du ride på, Kelly. Men se, det er den karakter. Det er altså, det er Jorviks varmblodshest, som er blevet opstillet her i en gammel sponsor, mens vi leder efter et mere permanent hjem, men hesten er ikke blevet, glad for nogen. Nå, det var synd. Her strider det mod normen at sætte et menneske og en hest sammen, hvis de ikke deler et stærkt bånd. Hesten er meget begejstret i dag. Du må gerne gå nærmere, Kelly. Måske har du det rette hånddag på at berolige den. Ja, det er spændende. Hvordan? Nu får jeg set omkring. Okay, på den måde. Et flot vinterlandskab. Det passer med, at det er vinter udenfor lige nu. Nej. Sikke en fin hest. Han er altså vild med den karakter. Wow, smukt. Åh, Starshine. Det minder mig om, da vi mødtes. Jeg er vild med hovedtøjet, hun har altså Starshine. Fransk. Tillykke, Kelly. Det ser ud, som om du har fået en ven for livet. Det første, du skal gøre, er at stige op på din hest. Jamen, lad os da gøre det. Tryk på din hest. Er det kul? Okay, så kan jeg vælge. Så kan jeg klappe hesten. Men hvor står det så? Hvor jeg stiger op der? Smart. I to hører helt sikkert sammen. Hvilket navn vil du give dine nye ledsager? Jeg tænkte på Autumn Sunshine. Kan du lide det? Det var det, vi valgte i starten. Det er perfekt. Du og Autumn Sunshine kommer sikkert til at opleve en masse gode eventyr sammen. Okay, så jeg kan se, at du sidder godt. Har du siddet på en hest før? Ja. Yeah. Fantastisk. Vi tager det i dit tempo, så du kan følge undervisningen, som du vil. Så skal vi på tur. Okay, så vi skal ud og prøve at skride, før vi må galopere. Ej. Okay, på den måde. Smart. Hvor hurtigt kan vi gå?
Altså, nu vil jeg gerne have til at sætte farten ned. Ej, se lige hvor fint det var. Så skal man vide, hvordan man stopper. Rid herhen og stop pludseligt, som du kan. Så pludseligt, som du kan. Okay, godt det ikke er... Wow. Alligevel modigt, at hun tør bare stille sig ind foran og sige, okay, du har lige prøvet at ride før på den her hest. Bare ride hen mod mig, og så stop. Nu skal vi lade springe, simpelthen. Du skal samle stangen derover op. Nej, okay, vi skal samle... Nå, og så placere den. Ja, okay. Så jeg skal hoppe af, eller hvad? Stig af, gør jeg... Hvordan gør jeg det? På E? Nej, okay. Stig af. Sådan der. Yes. Wow, hun løber hurtigt ind her. Nu har jeg... Den er samlet op nu. Hvor er den henne? Jeg har den ikke. Skal jeg så bare... Okay, sådan. Nu er den... Ej, nu skal jeg ikke lide ned. Undskyld. Wow! Sådan. Nu er vi klar til at komme ud. Gul opstand indgør, at denne person gerne vil have hjælp. Tryk på personen. Okay. Jeg vil virkelig gerne have, at du møder vores ven Alex. Vi har en stærk fornemmelse af, at I vil blive gode venner. Mød Alex. Ja. Yeah. Så bliver porten åben. Okay, måske vi bare skal gå, eller hvad? Det går bare lige lidt langsomt. Hvis jeg gør det ikke der. Ej, så er der også nogen, der rider derovre. Det er lidt nederen, at jeg ikke har lavet en karakter, der ligner mig. Hov, nu skal vi ikke ride ind i et træ. Ej, så er der heste på folk der. Det er rigtig Winter Wonderland, det her. Hyggeligt at møde dig, Kelly. Det er længe siden, Lisa. Følg Lisa og Alex til stallen. Ja, det vil vi gerne. Hun er lige ankommet fra Morland. Det ligger på den anden side af broen. Nå, var det der, hun havde været på ferie? Nej, det er Alex, der snakker. Undskyld. Jeg er sikker på, at du får lov til at gå på opdagelse, når du har fundet dig til rette. Hvor så behøver jeg at følge med dem? Åh, nu rydder vi vand. Ej, er der simpelthen en julegave? Jeg tror, vi kan springe over båden. Ja, ja! Nå, okay, jeg skal så ride tæt på dem for at fortsætte turen. Jeg må ikke løbe fra dem. Nå, ej, det var ellers lige så hyggeligt. Altså, man vil sige, at det er alligevel ret koldt, at hun rider i t-shirt. Og hvad er der? Minus mange grader her. Den er god, den her hest. Den kan både bakke og gå frem og alt muligt og stoppe hurtigt. Hvad skal vi nu? Skal jeg stige af? Eller er det bare... Og det skulle jeg ikke. Åh, det går hurtigt det her. Ej. Hallo, den vej. Kan man stjæle andres heste? Fordi den er godt nok fin, den der. Er det okay? Det kan man ikke. Nå. Sådan set måske også meget fint. Hvad skal jeg? Nå, okay, jeg skulle derhen. Nu skal de have et hvil. Fordi de har reddet meget. Se, hvor tørstige de er. Bare tag denne spand vand, fyld den til brønd og hæld derefter vandet i. Okay. Hvor er spanden? Hvilken spand vand? Ja. Jeg løb herover. Nå. Åh, sådan. Sådan. Det er så lidt mærkeligt, at hun ikke går med spanden i hånden. Er det bare mig? Løbet her. Så skulle jeg hælde det i herover, ikke? Ja. Sådan. Se, hvor fint. Nu kan jeg godt se, at den er tørstig. De har alle sammen, jeg føler, alle sammen har meget mere
tøj på, der er der passer til vejret i forhold til mig. For næsten ud af den bog kommer ud, Kelly. Har vi mødtes hinanden? Hva? Jeg har ikke set hende før. Skal hun have hjælp, hende Linda der, siden hun har... Jeg så noget drivtømmer, som vi kan bruge til lejrebålet. Det var en god idé. Okay, kan vi så ride derhen? Selvfølgelig vil jeg det. Lad os se, hvem af jer, der kan mest om sommeren. Okay, det er jeg klar på. Nej, det her det er en konkurrence. Og det er hende, der havde den søde hest. Så nu skal vi lige op. Og så skal jeg finde Brande. Er det? Nå, okay, der. Jeg skal lige have det andet også. Jeg kan altså lige høre, jeg skal så for hende. De der var noget herhenne også. Har du ikke det? Der. Hvorfor kan jeg ikke få det? Sådan. Og så er der noget herhenne. Kommer vi først? Nå, okay. Nå. Hvor skulle der være noget mere henne? Derhenne. Kom så, dom. Nej, hvad laver du? Kom så, ikke ride ind i bilen. Hun kommer før os. Kom nu. Hov. Åh nej. Vandet var for dybt, ja. Det kunne jeg godt se. Kom nu. Jeg synes ikke, det går så hurtigt. Hun er lidt hurtigere end os. Kom så. Der er noget mere. Kan man gøre det i fart? Kan man gøre det i fart? Det kunne man godt. Okay, så nu skal jeg bare tilbage til standen, eller hvad? Vi springer hen over det der. Så lige ride den her vej. Se, det var lidt smartere. Skød vi lige gennem vej. Kommer jeg først til standen. Gør ikke det? Jo. Ha. Hov, hvad laver du? Sådan. Men hvorfor står hun? Jeg kommer altså først tilbage. Ja, jeg tror også, vi kan lave et kæmpe lejrebål. Skal jeg hente noget mad til grillen nu? Ja, køb noget mad til grillaften. Det kan jeg jo klare. Der er madbåde lige i nærheden. Du kan vælge lige, hvad du vil. Kunne vi lave den her? Wow, den styler. Det skal jeg så. Skal vi have noget? Vi skal have noget ost. Ja, jeg vil gerne købe den her vare. Nå, okay, nu har jeg ikke... Okay. Så, vi skal have ost til aftensmad. Jamen, godt så. Super lækkert. Så skal du gå videre. Ja, jeg skal stige op. Sådan. Jeg ved, at de andre elsker ost, men det håber jeg, fordi vi skal ikke have andet end ost. Gå på opdagelse på egen hånd og spis derefter aftensmad ved lejrebålet. Gratis tid modtaget. Så får man tid, hvor man kan få lov til at være ude, eller hvad? Kan man egentlig se? Okay, man kan se kortet her. Kan man sådan notere, hvor man gerne vil hen? Altså, man vil sige, det er faktisk en fin hest. Jeg kan godt lide... jeg troede faktisk... Ikke at de vil være helt så gode med deres, altså med hestene, men det er faktisk pænt sådan animeret, synes jeg. Og hvad laver du? Hey, kom så. Den vej. Hej, jeg er faktisk lige ude og opleve verden lige nu. Nå, vi har en streng regel om, at lejdelserne skal blive området indtil mig giver lov til. Men jeg har lige fået lov. Nå. Okay, men den... Okay, så hun måtte godt krydse, men jeg måtte ikke. Skal vi prøve at se, om man kan gynge? Skal vi lige lave den her? Wow. Sejt. Kan man ikke. Sid. Jo, det kan man godt. Nej. Kan man ikke gynge? Okay, så jeg kan sidde og nyde udsigten.
Men det er også en flot udsigt. Så må vi hellere komme hen til lejebålet. Hvor var det var hen? Det var hernede. Ej, det er nogle flotte heste, der er derhenne. Der er et føl. Ej, så rider jeg direkte ind i den. Hov, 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 hov. Okay. Ej, hvor fint. Hvorfor fik jeg ikke sådan en hest? Nå, nu skal vi lige have fart nok på, så vi kan springe ud af det her. Sådan. Nu skulle vi hen til lejrebålet. Ikke den vej! Oh, nej, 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 kom så op. Åh, oh, okay, det gjorde den selv. Det var ikke så godt. Ja, vi skal vende tilbage til kysten, det gør jeg. Nu vender jeg tilbage til lejrebålet. Fordi de sidder alle sammen og venter. Oh, wow. What? Kan jeg ændre på den? Nej, okay, det kan jeg ikke. Nå. Så det er måske bare at se informationer om, hvor gode vi er. Kom så. Gå frem. Hold. Hold da op. Der var vi lige. Ej, okay. Creepy much. Nej, hvor hyggeligt. Nå, hvad mangler de? De mangler nogen. Det var Anne. Nu kommer Anne. Med stridmal på sin hest. Hold da op, hvor er den fin. Korn. Og det her er som gæstinstruktør i dag. De holder os i topform til konkurrencer at undervise. Vi er på vej til store konkurrencer i næste uge. Hvordan har du det, Kelly? Jeg glæder mig til næste lektion. Ja. Det skal jeg nok vente om, når du vågner stiv og øm i morgen. Ja, ja. Så har jeg fået prøvet at spille Star Stable. Det var sjovt og spændende, og jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det, men jeg synes i hvert fald, det var sjovt, og jeg håber også, at I synes, det var sjovt at se med. Hvis I kunne tænke jer at se flere videoer, hvor jeg spiller Star Stable, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren, og så kan det være, at jeg laver en video mere, hvor jeg spiller noget mere Star Stable. Tak fordi I så med, og så ses vi i min næste video.